I dag er det Earth Health Day, og det er der rigtig, rigtig mange mennesker, som jeg ved er bekymrede over, fordi verdens tilstand mildt talt ikke er helt så rosenrød, men tværtimod er der kriser, der blinker rigtig mange steder. Det kunne vi være sindssygt bekymrede for, det er der mange, der er, men denne her video er til dig, som er bekymret. Dig, der bruger rigtig meget krudt på at finde ud af, hvordan det er, at du kan være med til at gøre verden til et bedre sted. Hvordan det er, at du kan gøre en større forskel. Fordi jeg gerne vil opfordre dig til ikke bare at lede ud af, men i rigtig, rigtig høj grad at kigge ind af og lave dit eget arbejde først. Vi kan ikke skabe fred omkring os, før vi har fred inden i os. Vi kan ikke skabe en bæredygtig verden, før vi selv er bæredygtige. Vi kan ikke skabe et regenerativ organisme, før det er vores egen organisme er det samme. Derfor så vil jeg gerne læse noget for dig i dag, som er noget, jeg synes er så smukt og så vist og så dybt. Så selvom det kommer til at tage lidt længere tid, så vil jeg gerne opfordre dig til faktisk at bruge tiden på det. Fordi det netop handler om, at du ikke bare knokler og gør ting for at være rigtig og gøre alle de her ting. Det har jeg selv brugt så meget af mit liv på, at lige siden jeg var lille, jeg tænkte, hvordan kan jeg gøre en større forskel? Og jeg har haft panikangst, og jeg fandme haft det så dårligt på så mange områder. Men det er heldigvis sluttet fuldstændig fred med. Fordi jeg ved, at det er nødvendigt for, at der kan opstå noget nyt, at rigtig meget må falde. Og det kommer til at blive mega hårdt for os. Men vi kan godt klare det, fordi vi står sammen. Og når det er vores bevidsthed, den hæver sig, så flytter energien sig hurtigere. Og når energien flytter sig hurtigere, så heler ting hurtigt. Og det har vi jo set før, hvor hurtigt, når timingen er rigtig, at ting kan ske, ligesom det gjorde under corona, hvor hurtigt ting bliver organiseret, og det kan ske, når det er, at tiden er til det. Så det du skal gøre, er at gøre dig selv klar til at være til stede, og netop kunne bruge din visdom, og bruge din intuition, og bruge dit talent, og dit formål, og din kreativitet på en fucking powerful måde. Og det at være powerful, det er faktisk noget, som kan være lidt svært, og som vi nogle gange tænker, hvordan er jeg det? Men prøv at høre, det er du allerede. Det er et spørgsmål om at turde være det noget mere, at åbne op for det. Og derfor har jeg fundet det her fantastiske citat, skrevet af dygtige, kloge Marianne Williamson, som lige nu stiller op som præsidentkandidat i USA. Hvor vildt er det? Det er jo ikke meget, man hører om det, men hun er en spændende sjæl. Og i den her tekst, som er på engelsk, så bliver ordet Gud brugt. Og jeg ved ikke, hvordan du har det med det. Hvis du har det stramt med det, det har jeg selv tidligere haft, så tænk på det som kærlighed eller skaberkraft. Så kan du måske bedre lytte til meningen af det. Men det lyder sådan her. Our deepest fear is not that we are inadequate. Our deepest fear is that we are powerful beyond measure. It is not our light. It is our light, not our darkness, that most frightens us. We ask ourselves, who am I to be brilliant, gorgeous, talented, fabulous? Actually, who are you not to be? You are a child of God, and your playing small does not serve the world. There is nothing enlightened about shrinking so that other people won't feel insecure around you. Jeg læser lige igen. Your playing small does not serve the world. There is nothing enlightened about shrinking so that other people won't feel insecure around you. We are all meant to shine as children do. We were born to make manifest the glory of God that is within us. It is not just in some of us, it is in everyone. And as we let our own light shine, we unconsciously give other people permission to do the same. As we are liberated from our own fear, our presence automatically liberates others. Så når du spørger og søger efter svar på,
hvad du kan gøre, som er det mest powerful for verden, så er det at få ro med din frygt for at være nok. Din frygt for at være for meget. Alle de der dæmoner og nisser, vi kan have på skuldrene, at du rent faktisk træder frem og er det karismatisk, fantastiske menneske, som du har potentiale til. Og du ikke lytter efter alt det der med, når det er noget bøvler, at du så tænker, at du skal gøre mindre, eller knokle mere, eller noget som helst. Det er aldrig et tegn på at være mindre. Aldrig. Vores udvikling er ekspanderende. Det er altid en invitation til, hvordan du i højere grad kan bruge dig selv visere, hvordan du i en dybere grad kan bruge dig selv mere powerful, eller måske træde ud, men det er aldrig et tegn på at være mindre dig. Det kan godt være, at vi skal sige fra til materielle goder, men vi skal aldrig sige fra til godet ved at være menneske, og til den mirakuløse udvikling, som vi er midt i forhold til at leve et liv, hvor vores bevidsthed udvikler os, og hvor det er, der er mulighed for at hele verden gennem kærlighed til dig selv først og fremmest, og dermed til andre. Så herfra, fra mig til dig, glædelig Earth Health Dag. Vi ses.